Tutor Special. Ja, og vi skal lege lidt med Mentos, Cola og Tabasco. Vi har Karl med, og det går ud på sådan, at man skal ramme overlæggeren, ikke? Så hvis man rammer overlæggeren, så skal man ikke få noget. Men hvis man ikke rammer overlæggeren, så skal man have Cola, Mentos ned i, så op på munden, så tager bare sprøjter op. Og hvis du gør det så 2 gange, hvis ikke rammer 2 gange, så Tabasco. Det var ikke godt. Ej, hvor det nu er det skillskud. Jeg skal spise Tabasco. Og det smager bare dårligt. Med Alfred. Nej! Det smager dårligt. Det er hvem, som kan jonglere til mig. 1, 2, 3. 7, 8, 9. 15, 16, 18, 19. Karl han fik 3, og jeg fik 39. Tak for dit Tutor Special. Og vi ses i næste video.